Velkommen til Tarot på dansk med John V. I dag vil jeg tale om at gå fra minus til plus. Det kommer jeg nærmere ind på. Jeg vil gerne først lige tale om, hvad jeg plejer at gøre, når jeg lægger tarotkort. Hvis jeg lægger tarotkort for nye, som aldrig har prøvet at få lagt tarotkort før, så er der nogen, som har den indstilling, sådan, så vis mig da, hvad du kan sige om mig. Og så plejer jeg at gøre det. Så plejer jeg simpelthen at trække 5 kort for spørgeren. Og så ender det jo ofte med, at spørgeren siger, ja, jo, jamen det kan der være noget om, og så er vi ligesom i gang. Andre, som har fået lagt tarotkort før, de ved, at tarot, det virker. Men det jeg altid starter med, det er fødselsdato. Og det er simpelthen for at spore mig ind på stjernetegn, og dermed også element. Så er det meget nemt for mig at se, om spørgeren er i balance, og hvor spørgeren er henne i forhold til, hvad det er, der er blevet spurgt om. Men derudover, så beder jeg også spørgeren om at nævne 2 tal fra 0 til 21, til og med. Og det gør jeg, fordi jeg tror tal sådan ubevidst, så ved vi godt inde i os selv. Lad mig give et eksempel. For mange 100 år siden, hvis man gav en buket blomster til en dame, så var det ikke lige meget, hvordan, det var ikke lige meget, hvad for nogle blomster det var. Det var ikke lige meget, hvor mange blomster der var. Altså antallet var vigtigt, ligesom farverne var vigtige osv. Det er vi sådan gået meget fra i dag. I dag kan man egentlig bare stort set i næsten alle situationer købe en buket blomster og give, og så bliver modtageren som regel glad. Og det er måske også sådan, det skal være, men tal har en betydning, farver har en betydning, og så videre. Og det tror jeg, ligesom mange andre ting, ligger inde ubevidst i os mennesker, så gør tal også. Og jeg tror, hvis man stiller et specifikt spørgsmål, og jeg så spørger, når du nu stiller det her spørgsmål, som vi skal lave et oplæg omkring, hvis jeg beder dig om at nævne 2 tal fra 0 til 21, hvad for 2 tal kommer du så i tanke om? Så tror jeg, det har en betydning. Og jeg tror, hvis man stiller det samme spørgsmål til den samme spørger, men hvor spørgeren har et nyt spørgsmål til tarotkortene, måske et år efter, så vil man automatisk ikke tage de samme tal. Fordi jeg tror, det har en betydning ubevidst. Hvis nu for eksempel en spørger vælger, har stillet et spørgsmål, og nævner 2 tal. Det kan fx være 19 og 6. Altså solen og de elskende. Så siger det en hel del om noget, inden vi går i gang. Det siger en del om, hvor optimistisk og positiv spørgeren er. Hvis de nu for eksempel vælger 1 og 15, altså magikeren og djævlen, så er det en anden atmosfære, det er en anden energi, som man ligesom går i gang med, refererer til spørgsmålet. Så jeg får altså fødselsdatoen at vide, så jeg ved, hvad stjernetegn vi har, og hvad for et element vi har, og så de her 2 tal, så jeg har noget at forholde mig til, inden vi går i gang. Så har jeg rigtig meget, som jeg kan bruge til noget, når jeg lægger for eksempel et keltisk kors, og skal svare på et spørgsmål, eller tolke på oplægget, for det er jo kortene, der svarer. Samtidig så kommer der et svar, som man egentlig ikke er tilfreds med. Det kan være et nej. Får jeg hende igen? Nej. Får jeg det her arbejde, som jeg ønskede mig? Består jeg den her eksamen? Nej. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man er ærlig. Men
Kortene, de svarer ud fra synkronicitet, jo. Men de svarer også ud fra noget historik. Vi mennesker, vi går i cirkler. Og jeg tror, kortene svarer ud fra, hvad vi plejer at gøre. Hvis jeg spørger kortene nu her, om den her række kort her, ligger på bordet om en time, så tror jeg, at kortene svarer nej. Fordi jeg plejer at tage kortene væk og putte dem i min kasse. Men hvis jeg beslutter mig for, at kortene skal tage fejl, så jeg lader kortene ligge bevidst og sørger for, at der ikke kommer andre og fjerner kortene, så taber svaret, altså kortene, så er det mig, der vinder. Men så gør jeg også noget andet. Jeg har brugt en cirkel. Jeg har brugt den cirkel, jeg plejer. Og jeg tror generelt, at vi mennesker kører i cirkler, og det er det, kortene svarer ud fra. Så består jeg eksamen på mandag? Nej. Okay. Hvad skal jeg gøre for at bestå eksamen på mandag? Hvilket i virkeligheden måske vil være et bedre spørgsmål. Men hvis man nu har spurgt, om man består eksamen på mandag, og svaret er nej, så kan man alligevel godt gå til eksamen på mandag og bestå, fordi man kan bryde ud af en cirkel. Og jeg har jo valgt at se tarot fra den lyse side. Jeg er meget positiv, og jeg er meget optimistisk. Men nogle gange så er svaret bare nej. Men man kan bryde nogle cirkler, og man kan hjælpe spørgeren med det. Og det kan man blandt andet gøre med hjælpekort og så videre. Jeg mener i hvert fald, det er altid vigtigt at gå fra minus til plus. Altså hvis der kommer en spørger, så det kan man spørge, der er ked af noget. Jeg synes, det er vigtigt at løfte spørgeren. Jeg synes, det er vigtigt, at man går fra oplægget og er blevet løftet, og at man har fået en indsigt, og man har fået en masse redskaber til at bryde en cirkel. Så er det jo op til spørgeren selv, om de så lykkes. Men man skal gøre alt for, at spørgeren er klædt på til det. Det mener jeg. Det er også oplæggerens ansvar at stille det rigtige spørgsmål. Altså formulere det rigtigt. Fordi det kan godt være, at spørgeren har det kunne være det her med eksamen på mandag. Består jeg eksamen på mandag? Skulle vi ikke i stedet for spørge om, hvordan kommer jeg til at bestå eksamen på mandag? Eller hvad skal jeg gøre for at bestå eksamen på mandag, for eksempel? Men nogle gange giver det mening at spørge, består jeg eksamen på mandag? Eller noget andet, hvor man spørger på den måde. Og nogle gange så er svaret måske ikke lige det, man har lyst til at høre. Og hvad kan man så gøre? Så kan man eventuelt trække et hjælpekort. Hvis jeg nu lige tager et par kort her. En, der stiller et spørgsmål, og har så bedt om et hjælpekort. Og så nogle gange, så kommer der nogle mærkelige kort op. Hvad skal man lige svare til det som et hjælpekort? 3 svær omvendt. Svær er jo tanker, blandt andet. Det er en, der er ked af det, og det er jo ikke en tanke, men det er tanken om, at man er ked af det. Og den er ikke okay, når det er omvendt. Altså 3 svær retvendt. Man har en sorg. Alt efter spørgsmålet. Kan det være en stor sorg, det kan være en lille sorg, men uanset hvad det er, så den kederlighed, den accepterer man i tankerne. Hvis den er omvendt, så accepterer man den ikke. Så hvis den kommer frem som et hjælpekort, accepter dine følelser. Det er vigtigt. Om det så er angående eksamen på mandag eller noget andet. Hvis det kommer frem som hjælpekort, og det ligger omvendt, accepter dine følelser. Kort og godt. Lad os prøve et andet. 2 stjerner omvendt. Sørg for ikke at have flere bolde i luften, end du kan holde, end du kan jonglere med dem. 2 stjerner retvendt. En, der har flere bolde i luften, selvom der er bølgegang. Det lykkes. Når den er omvendt, så lykkes det ikke. Kommer det frem som et hjælpekort,
Giv jer ned. Lad være med at have så mange bolde i luften. Koncentrer dig om en enkelt ting ad gangen. Så du kan holde balancen. Og så er det op til spørgeren at gøre det. Men det er tarotkortsoplæggerens ansvar at præsentere spørgeren for det. Og klæde spørgeren så godt på som overhovedet muligt. Det var en lille video herfra. Tak for nu.